Kanal Roskilde har fået en mand i studiet, som har en vældig karriere i tøjbranchen. Og hvordan er det hele startet, og hvordan kommer man ind på det spor og sælge herretøj og designe sine egne mærker? Det skal vi høre om i denne her udsendelse. Velkommen til, Kenneth. Tak. Det er jo 39 år siden, du kom til verden, og det var jo ikke i Roskilde, hvor du arbejder nu. Men hvor blev du født? Altså, jeg blev født på Herlev Hospital, og så er jeg opvokset i Skovlund, lige ved Ballerup og Herlev, lige mellem Ballerup og Herlev, ja. Og hvad arbejdede dine forældre med? Jamen, min far har været selvstændig. Han har haft noget beværtning. Og min mor, hun var fodlæge, og det blev min far så også. Og så var min far hos KTS i 40 år, som i dag hedder TDC. Og hvordan var din barndom? Jamen, jeg har haft en god og tryg barndom. Det har jeg. Jeg er opvokset i noget, der hedder Lundebjerg. Hvor der, altså, i 80'erne, der legede man jo meget i gårdene og sådan noget. Der mødtes man jo om aftenen. Der var ikke noget, der hed internet. Det var ikke sådan noget med at lave legeaftaler, som børn gør i dag? Jo, men der mødtes man jo bare, og så legede man sammen. Altså, der var ikke, altså dengang var der computer, ikke? Men der var det Amiga 500, og ja, og senere blev det Nintendo og alle de der ting. I dag er det lidt mere avanceret, ikke? Der går du ikke så forskel på computer og virkelighed, hvad vil jeg sige. Det fylder meget. Ja, det gør det jo, men det er udvikling. Hvad så, da du gik i skole? Hvordan var din skoletid? Jamen, jeg har nok haft en skoletid som de fleste andre. Jeg blev så mobbet en del, fordi det er jo sådan var det. Jeg havde lidt overbid, og ja, og dengang der mobbede man nok lidt mere, end man gør i dag, tror jeg. Det er i hvert fald, det er jo ikke sjovt at tænke tilbage på. Nej. Men du må jo have lært at regne den ud, fordi du kan jo noget med at sælge. Ja, men jeg tror også, at når man har prøvet at være der, hvor jeg var også i skolen, det tror jeg faktisk, at enten så tror jeg, man kan bruge det til noget i sit voksenliv, ved at man ikke giver op. Altså, man bliver ved med ligesom at poppe op igen, ikke? Og så er der nogen, der ja, som går ned på det, ikke? Og bliver trist og ked af det. Så jeg har valgt at bruge det til noget fornuftigt og konstruktivt. Men hvordan har du båret dig ad med det? Jamen, det tror jeg er den måde, jeg er på. Altså, jeg er rimelig konkurrencemenneske. Ja. Så du har tænkt, at det må være de andre, der er forkerte på den? Nej, jeg ved ikke, om jeg har tænkt, at de andre var forkerte på den, men jeg har i hvert fald, jeg har måske valgt at kæmpe lidt for, at det skal være anderledes. Så ja. Og hvad gjorde du så efter folkeskolen? Jamen efter folkeskolen, der gik jeg på noget designskole. Inden på Amager, inden ved Kongedyr. Der var sådan noget forskole til noget designskole, og der gik jeg ind. Og ville egentlig godt være noget med møbelsnikker. Og fik også en læreplads, så gik jeg på tømmerskole i 40 uger, og fik en læreplads i et tømmerfirma ude i skolen. Og da jeg skulle starte i lære, der havde jeg i mellemtiden havde jeg fået lejlighed. Der var, jamen, jeg har været de der 17. Og da jeg så skal i lære, der finder han ud af, at han ikke har brug for lærling alligevel. Og så stod du der med en husleje, der skulle betales. Ja, og alt det der, så havde jeg da slet om, hvad gør man så? Så jeg, de søgte en salgsassistent til mesterlærer i din tøjmand på Bagsvær Hovedgade. Og så tog jeg derud og spurgte, om de kunne bruge mig. Og så startede jeg at lære. Men hvordan havde dit forhold været til tøj inden da? Ja, der var ikke, altså jeg havde ikke noget forhold til tøj som sådan. Det var ikke vigtigt for dig? Det var vigtigt, at jeg havde noget. Jo, jeg kunne godt lide at tage noget pænt tøj på, men
Men det var ikke sådan, så jeg var... det var ikke sådan, så moden den ligesom brændte i mig. Dengang, som den gør i dag. Hvad lærte du så der hos din tøjmand? Jamen, jeg lærte alt. Alt, hvad jeg kan. Altså, det... det er jo en af Danmarks... En af de ældste butikker i landet. Jamen, jeg lærte jo det her med at tage ansvar, og det her med at skabe resultat. Så lærte jeg det her med, at man møder sig tiden, og alle de der ting, altså, som er gode gammeldags dyder, ikke? Som jeg synes forsvinder en lille smule i dag, ikke? Men var der nogen, som var gode til at sælge, eller nogen, du sådan tænkte, wow, de kan noget? Ja, altså det var der, men jeg tror også det der med, at man er konkurrencemindet. Det tror jeg også. Altså det her med, at man både er konkurrencemindet, men også det her med, at man gerne vil noget med sit liv. Det gør jo også, at man nogle gange... jamen kan blive en bedre sælger, eller kan blive bedre til at dekorere, eller kan blive bedre til at få butikken til at stå skarpt. Altså det er jo sådan nogle ting. Det er jo et konkurrencegen. Men da du var færdig med din læretid der, var du så ligesom overbevist om, at det var den branche, du skulle fortsætte i? Ja, det var jeg. Og hvad skete der så? Jamen så... Så røg jeg til et bilfirma. Ikke fordi, at jeg blev fyret ude fra det sted, jeg var. Der var jeg jo i 6 år. Blev butikschef, eller første mand, kan man sige, dengang. Efter vores gamle ejer. Og så synes jeg skulle prøve noget andet i mit liv. Så jeg søgte ligesom for... For at videreuddanne mig i det her med salg og marketing og alle de her ting. Så jeg søgte ind i bilbranchen. Men det var slet ikke mig. Altså, jeg ved ikke en skid om biler. Så blev jeg ringet op af driftspartner, som var hovedkontor for Din Tøjmand, hvor jeg var lærer. Og så arbejdede jeg for dem i... et par år ude på Rostov, der hed butikken Mænd dengang. Der var jeg så butikschef, og så købte jeg butikken. Så. Og så ændrede den navn? Og... Ja, så ændrede jeg navn, da Mænd, altså selve driftspartner, de lukkede det projekt ned, som hed Mænd. Men er der grundlæggende forskel på, om du sælger biler, eller om du sælger tøj? Altså, er det nogle af de samme teknikker, du bruger? Salgsmæssigt er det jo meget det samme, men jeg kan ikke vejlede en kunde på samme måde med en bil, som jeg kan med tøj, fordi biler interesserer mig ikke. Men er der ikke også stor forskel på, når der træder en kunde ind ad døren, om det er en, som bare skal have det overstået og tænker, at om jeg skal bare have den slags skjorte, jeg plejer at købe, eller om det er en, som går meget op i det og gerne vil have noget sparring? Jo, men det er jo der, hvor jeg siger, at jeg kan jo godt spare med en, der synes, at mode og tøj er interessant. Og det er også noget, jeg godt kan lide. Jeg kan jo godt lide det der med også nogle gange at få taget den her modne mand på 50, som ikke går op i det. Ikke går op i moden. Og hvordan kan du sådan hurtigt sådan finde ud af, hvad er det for et menneske, du har foran dig? Jamen, ja, altså, men det igen nu, ja, det synes jeg. Altså, det handler jo også lidt om, hvordan man er som menneske selv. Altså, er du god til at snakke? Og er du god til at... Jamen, til at... Ja, nu ved jeg ikke lige, hvad jeg skal svare til det. Men det der med at give en god service, altså, hvad handler det om for dig? God service for mig, det er alt. Det er virkelig alt. Altså også det her med at få en kunde ind og prøve at vise sådan rent modemæssigt og stylingmæssigt, hvad man kan. Fordi når mange mænd, når de er 50 og har fået børn og kone, og børn er ved at flyve hjemmefra og alle de ting,
så nogle gange glemmer man lidt sig selv. Og der synes jeg, at det er rigtig fedt, det der med at få en mand ind, og så at prøve at ændre hans look, og så se den der glæde i folk, når de kigger sig i spejlet og tænker, wow. Altså det gør mig, det tænder sgu noget i mig, altså det der med at gøre andre mennesker glade. Og det kan også godt være noget sådan tilbage til det med barndommen, det der med at se, at man kan gøre en forskel for andre mennesker i det her univers af mode, altså så man stadigvæk har folk med i det. Altså sådan, så man får en kunde ind, hvor han kan se sig selv i det her nye jeg, eller hvad man siger. Det synes jeg er mega fedt. Men hvad gør du helt konkret, når der træder en kunde ind ad døren i din forretning på Rostov? Hvad er vigtigt for dig, det første indtryk eller det første møde? Det første møde, også det jeg prøver at lære mine folk, det er, at folk de skal føle sig hjemme. Altså det der med, at vi byder altid på en kop kaffe. Og vi vil egentlig godt have, at vi spørger altid, om folk skal bruge noget hjælp, om der er noget bestemt, de er ude efter. Hvor jeg godt kan mærke sådan lidt den tendens, der er i dag. Det er sådan meget, jeg synes, at folk er blevet, jeg synes, de er blevet lidt afvisende. De vil gerne gå og kigge selv. Ja, de vil gerne gå og kigge selv, og vi er blevet sådan meget, at det er sådan lidt sælgeragtigt, ikke? Men jeg synes, jeg holder lidt fast i de gamle værdier, det der med, at vi byder folk velkommen, og vi spørger, om der er noget, de skal bruge, og nogen kan rigtig godt lide det der med at blive set. Altså det der med, at man rent faktisk føler, at der er nogen, der ser en, når man kommer ind i butikken. Ikke? Fordi der er rigtig mange steder, hvor folk står tykker med at skrive sms-beskeder. Ikke? Det er ikke det, jeg forstår ved service i hvert fald. Nej. Og det er heller ikke det, jeg forstår ved service. Og det er også derfor, vi gør rigtig meget ud af, at servicen er i orden. Men kan det så ikke være irriterende, hvis du bruger tid på en kunde, og som er i tvivl om, skal jeg nu vælge det ene eller det andet, og det så ender med, at vedkommende ikke kan beslutte sig og går igen uden at købe noget? Nej. Det hører med til jobbet? Det hører med til jobbet, og nogle gange så kan man jo også så et frø. Altså, så det kan da godt være, at han var i tvivl om, at man skulle tage den ene eller den anden. Ikke? Og nogle gange så man et frø, og så kommer han tilbage en time efter og siger, nu har jeg tænkt over det, og ved du hvad, den du viste mig, som du foreslog, det er den, jeg tager. Fordi jeg kan godt se, at der måske skal ske lidt ændringer. Ikke? Men der er jo også sket noget med moden, fordi i gamle dage, så var det jo ligesom, at når man blev over en vis alder, så skulle mænd have jakkesæt på og skjorte, når det skulle være pænt, og cowboybukser eller jeans, det var noget for de yngre. Ja. Men er det ikke blevet sådan i dag, at altså, uanset om du er 93 eller 23, så kan du stort set gå i det samme tøj? Jo. Altså, det kan du. Men skal du så overbevise nogen om, at sådan er det? Ja, ham på 93. Ham skal jeg overbevise. Altså, der vil jeg sige, der er noget, der er indgroet så stærkt, hvis man er deroppe. Så der er det svært at lave om på der er det også svært at komme med nyt, fordi der har man ligesom en idé om, at det her, det er sådan, jeg altid har gjort. Og når man er, jeg vil sige, 75 år oppe efter, eller 80, så er det sjældent, det er fedt, når det sker, men det er sjældent, man møder nogen, der går op i mode, altså som sådan. Men er du så ude for nogle gange, at konen er med og har en idé om, hvad hun gerne vil se sin mand i? Det er rigtig fedt, når de har deres koner med. Hvorfor det? Jamen det er, fordi kvinder er mere open-minded over for nye tendenser, ikke? Altså også modemæssigt. Og der er det bare super fedt, når man har en kone at spare med. Altså, fordi konerne er jo immervæk dem, der nok præger deres mænd allermest. Der kan jeg nok ikke præge dem lige så meget, som deres koner kan. Men kan det ikke være lidt svært for dig, og hvis du har en god dialog med konen, og manden han sådan føler, at det er bare noget, der skal overstås det her? Jamen tit, så er det jo det der med, at man så får muligheden for, altså når du kommer ind hos os, så får du en kop kaffe. Det gør som regel, at folk de har lidt bedre tid. Altså, så slapper man lidt af. Man slapper lidt mere af. Og jamen altså, det handler om, at mænd skal føle sig godt tilpas. For ellers gider de ikke bruge tid i en butik. Kommer du så ud for nogle gange, at nogen siger, ej, det tøj, du har på, det kunne jeg også godt tænke mig? Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Så du skal selv være en god reklame? Ja, man er jo selv en god reklame, når man står i butik.
Så har du jo så har du gået i gang med at designe dine egne mærker. Ja. Hvordan kan det være, at du har kastet dig ud i det? Ja, hvorfor har jeg det? Det er nok igen det der med passionen for tøj, og så den der skabertrang. Ja, og så synes jeg også, at mange af mærkerne, der er rundt omkring, der synes jeg, at det er meget styret af vores mærker i dag og tendenser. Ikke? Altså, der er nogle store, aktører på markedet? Ja, der er nogle store aktører på markedet. Og jeg synes nogle gange, så det produkt, du betaler for, der synes jeg, du får et bedre produkt nogle gange ved at lave det selv. Ja. Og kan det betale sig i forhold til arbejdskraft i Danmark? Eller er det noget, du får syet i udlandet? Nej, men ja, jeg får det syet i udlandet. Fordi arbejdskraften herhjemme, jamen, den er alt for dyr. Altså, men vil mænd gerne betale for kvalitetstøj? Ja. Eller skal det være billigt? Nej, jeg har faktisk indtryk af, at tendensen er, at man køber dyrere, men bedre tøj, i stedet for at købe billigt og så skifte ud oftere. Og det er jo også den tendens, vi ser i vores marked i dag, det der med at spare lidt på miljøet. Så der har jeg helt klart indtryk af, at folk vil hellere købe noget dyrt og noget godt, som holder længe, frem for at købe noget billigt, man skifter ud hurtigere. Det er helt klart. Og hvordan er mænd her i Roskilde? Altså, hvis der kommer prikker eller blomster på skjorterne, er det så noget, de er friske på at gå med? Ja, det synes jeg. Jeg synes faktisk, at Roskilde er en fed by. Også fordi det er en by i udvikling. Så jeg synes de er sgu med på den værste, må jeg sige. Det synes jeg. Og hvad er det så, du har designet? Både skinjakker og skjorter? Ja, jamen det startede med en skinjakke, som jeg lavede for nogle år siden. Ikke? Den er jeg så også udviklet, og nu i dag der er det en rigtig, rigtig god skinjakke. Og hvad er vigtigt med en skinjakke? Hvordan skal den være? Kvaliteten og pasformen. Det skal være i orden. Og vil det sige, skal det være noget blødt skin, eller noget, der holder fasongen? Det skal være noget blødt skin. Og noget, der holder fasongen. Det skal det. Altså, noget af det skin, jeg arbejder rigtig meget i, det er lam. Lammeskin og så kalveskin. Som er rart at have på? Det er rigtig rart at have på, og det er blødt, hvis det bliver behandlet ordentligt. Eller behandlet rigtigt. Ja. Men er de krav, du stiller til godt tøj, altså handler det både om, at det skal være rart at have på, og så skal det samtidig også se godt ud? Ja. Hvad er det vigtigste? Jamen, lige der vil jeg sige, at det er jo en kombination. For jeg synes jo, tøj skal være rart at have på, men det må også godt se godt ud. Ja. Og hvad med dit eget forhold til tøj? Altså, er det sådan en sport for dig, og nogle gange, hvis du skal til en fest eller et arrangement, en konference eller noget, altså, tænker du altid over, hvad for noget tøj du har på? Ja, jeg tænker altid over, hvad for noget tøj jeg har på. Det gør jeg. Også hvis du går ud af hoveddøren derhjemme og måske bare skal ud og købe ind? Nej. Så hvad har du så på? Jamen, der vil jeg sige, at hvis jeg har fri, så kan jeg godt bare have helt almindeligt afslappet tøj på. Altså, og det har jeg da også godt i. Er det noget med, Kenneth, at du har også haft forretninger i Køge og Holbæk? Ja, det har jeg. Hvad er så forskellen på at drive forretning i nabobyerne der og så i Roskilde? Jamen altså, forskellen er jo, at der er forskel på folk. Altså, men jeg ved ikke, om der er den store forskel på at drive forretningen. Men hvordan er der forskel på folk i Køge og Roskilde for eksempel? Jamen det er jo, igen, Køge og Roskilde minder meget om hinanden. Hvor Holbæk kan man godt mærke, at man kommer lidt længere væk. Ikke? Det er mere ude på landet? Ja, det, jo, jamen, det er det jo. Altså, og en mindre by også? Ja, en mindre by. Ikke? Så vi har stadig mange kunder fra Holbæk, der kommer til vores butik i Roskilde. Kenneth, nu fylder du jo 40 i år. Ja. Og hvad hedder det, når du skal fejre 40 års fødselsdag? Hvad for noget tøj skal du så have på? Så langt er jeg ikke kommet nu, men jeg tænker, at jeg skal have en blæserjakke og et par jeans og ja, noget i den stil.
og en skjorte. Hvad er det vigtigste ved din påklædning? Det er, at det ser ordentligt ud. Så, og det sidder godt. Og det der med en blæserjakke, altså kan den redde en dårlig skjorte eller et par kedelige jeans? Nej, det tror jeg ikke. Skal det hele spille sammen? Ja, det skal jo helt spille sammen på en eller anden måde. Altså, det skal det jo. Sammensætningen skal være rigtig. Hvordan oplever du så de nye generationer? Altså, fordi jeg har jo nogle drenge, som næsten ikke er til at slippe med ud af køkkenet. Men ja. På et tidspunkt, når de når gymnasiealderen eller deromkring, så plejer det måske at få lidt mere interesse. Er det også din oplevelse? Ja, det er det. Det er det. Altså, jeg vil sige, at konfirmationsalderen er op efter, der begynder der at ske noget. Ikke? Men når de rammer gymnasiet og sådan noget, og pigerne også bliver super interessante, sådan noget, så begynder de at gå op imod. Ikke? Så vil man gerne se godt ud. Ja. Og hvordan kan man så se godt ud, når man er 17 og skal til gymnasiefest? Jamen, det kommer af, hvad for en gymnasiefest det er, men hvis det er, altså, hvis det er deres, det der langer, eller hvad de kalder det. Hvis der er galafest for eksempel, ja. Det er jo det helt store på handelsgymnasiet. Ja. Så er det jo, jamen, så er det full dressed, ikke? Så er det, det er meget forskelligt, om de bruger habit, eller om de bruger smoking, men jo, så er der gang i habiterne. Men er det så dit indtryk, at det er noget, der går i arv, eller er det noget, de kan have til, de måske skal giftes, eller nej. Andre fester? Nej, de unge skifter hurtigere ud. Det gør de. Det har jeg indtryk af. Det har og det er ikke sikkert, at de vil lade sig nøje med deres fars gamle smoking? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Tror du, at de unge i dag går mere op i tøj, end da du var ung? Ja, det tror jeg. Også kvæg af de sociale medier. Så det tror jeg helt sikkert. Altså, jeg vil sige, mange af de unge, som er 20 eller deromkring, der kan man godt mærke, at udviklingen går stærkt. Selv for os, der sådan er altså 40, der går udviklingen hurtigt. Altså de har, altså det er jo meget, meget af det, de unge har, det er jo det der, altså Instagram og alle de der, det er jo meget mode, ikke? Og meget hvordan tendenserne er, og det går lynhurtigt. Altså man finder hurtigt ud af lyn, altså med tendenserne, hvor i gamle dage, der så man den år, at man gik på modemæsse, så så man, hvad tendensen var med det andet år. Ikke? Hvor nu her, der ser forbrugeren det også, lige så hurtigt, som vi gør. Så. Men hvordan ser fremtiden så ud for branchen? Altså, har du sådan sat dig nogle mål for, hvad du vil opnå længere frem i dit arbejdsliv? Fordi du har jo opnået meget allerede med at have din egen virksomhed og ja. Dine egne brands. Ja, altså jeg tror helt klart på, at fremtiden bliver mere digital. Det gør jeg. Og hvad vil det sige? Jamen det vil sige, at det ryger på nettet. At man ikke gider at gå i fysiske butikker mere? Jeg tror, at de fysiske butikker, de overlever ved, at de yder en særdeles god service. Men jeg tror på, at de fysiske butikker også bare bliver showrooms. Men kan du være med til at præge folk, når de kommer ind i butikken? Altså det der med, hvis man køber på nettet, så er det måske fordi, man ved, om man skal bare have en skjorte i den størrelse og et eller andet. Men vil der ikke stadigvæk være behov for at blive inspireret? Altså at jo, det vil der. Så det vil stille højere krav til dig som butikschef? Det vil stille meget højere krav. Altså også kvæg, som jeg siger, med moden, den ser man jo på nettet. Og det vil sige, tendenserne, de er der meget hurtigere, end de var i gamle dage. Eller i gamle dage, altså for hvis du bare går 10 år tilbage, 15 år tilbage, der var tendensen helt anderledes. Hvor i dag, der er udviklingen bare lynhurtig. Altså, det. Men man ser jo for eksempel, at der er nogen, der inviterer til sådan en konfirmandaften. Ja. Så der er modeshow, og konfirmander, eller de kommende konfirmander kan blive inspireret. Ja. Men kunne man ikke have nogle lignende arrangementer for folk, der går op i moden? Jo, jeg holder masser af arrangementer. Altså, jeg har holdt et foredrag om mode
med Dennis Knudsen, ham nede på Rostov, ikke? Den kongelige frisør. Ja, det, jeg ved ikke, om han er kongelig. Han er i hvert fald en kendt frisør. Ja, han er meget frisør. Kendt. Ja. Ja. Og det er jo også noget om at fortælle om de der tendenser. Så holder vi, så har vi lige haft et stand-up. En stand-up-aften for alle vores kunder. Ikke? Så jeg tror, det handler rigtig meget om oplevelser. Altså, kunderne, de vil gerne have nogle oplevelser. Og de vil gerne have noget god service. Men det stiller vel også krav til dine medarbejdere? Altså, kan alle lære at blive en god sælger? Nej. Det kan de ikke. Altså, og det tror jeg... Det er jo igen, hvad er det, hvad for en type er man? Altså, alle kan jo blive god til at snakke med folk. Men man skal også være udadvendt. Altså, man skal jo ville tale med folk. Man skal jo også have lyst til at hjælpe med at give en fed stil. Altså, man skal jo have lyst til det. Man skal jo have det der servicegen. Det skal bo i en, ikke? Altså, det skal ikke bare være sådan et 8-4 job, hvor man tænker, nøj, der er lang tid til fyraften. Ja, nej. Altså, mode er jo en livsstil. Det er jo noget, at det skal være noget, der bor i en, og man synes, det er fedt at have med at gøre. Man skal jo kunne lide de der små nusse-pusse ting, hvor man går og lægger noget op, der ser lækkert ud, og alle de der ting. Det skal man brænde for og synes er fedt. Og så også kunne sætte pris på det der med at have det i hænderne, at det ikke bare er noget på nettet alt sammen. Ja. Så det mener jeg bestemt. Men jeg vil sige, det er jo ikke sådan, at jeg tror, at butikkerne dør. Jeg tror bare, butikker, det bliver mere, de bliver mere showrooms for, hvordan folk... Altså, købemønstret ændrer sig jo hele tiden. Det har det jo gjort de sidste 100 år. Altså. Og det gør det jo stadigvæk, men man skal jo bare følge med udviklingen. Det nytter ikke noget, vi driver forretning i dag, som vi gjorde for 20 år siden. Fordi at hvis vi gør det, jamen, så overlever vi ikke. Så det der med at skabe nogle fællesskaber og invitere til nogle arrangementer, det kan gøre en forskel? Ja, det kan det. Men det kan også gøre en forskel, hvis man som herrebutik, for eksempel i Roskilde, at man arbejder sammen om tingene. Det handler om, at det handler jo lidt om at få kunderne ind over grænsen til Roskilde, hvis man nu siger det, og så skal kunderne mærke den der følelse af fællesskab. Det kan godt være, at vi appellerer til samme kundekreds. Men vi skal tale ordentligt om hinanden. Fordi når vi taler ordentligt om hinanden, så får kunderne også en følelse af, at der er et stærkt sammenhold i Roskilde. Og der mener jeg, at når man har den der... Hvis kunderne kan mærke, at vi alle sammen taler godt om hinanden, jamen så gør det også, at kunderne har lyst til at komme igen. Fordi man kan mærke den der nærvær. Og man kan mærke den der... Ja, den der... by. Så, ja. Og det der med, at nogen har konerne med, når de skal ud og købe tøj, tror du, at det er noget, der uddør efterhånden? Nej. Der vil stadig være mænd, der gerne vil have deres kone med. Jamen, det er jo klart. Altså, mænd vil jo godt have, altså, man vil jo godt se godt ud over for sin kone. Det kender jeg da selv. Og det er jo en tiltrækningskraft til sin kone, sådan er det jo. Altså, det er jo ligesom lækre kone er jo også fedt. Så, så det der med at få noget tøj på, som man pludselig oplever, at nå ja, man kan jo faktisk godt se godt ud, selvom man ikke synes, at tøj er vigtigt. Så, ja, det kan man godt. Nogle gange hjælper det at tage billeder, når man køber tøj. Så ved man, hvordan man skal sætte det sammen, når man kommer hjem, ikke? Så ja, det er en god måde at gøre det på. Tak for besøget, Kenneth. Og vi må håbe, at der fortsat vil være mænd, der gerne vil være velklædte ude i Roskilde by. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Så. Og tak til jer, der så med.